Hej, det er Patricia Højbo. Har du de der mega flotte strikmærker, som du bare er helt vildt glad for? Det er der rigtig, rigtig mange af os, der har. Og uanset hvordan vi vender og drejer det, uanset hvor mange børn vi har fået, osv. osv., så er det ikke særlig pænt for os selv. Jeg tror faktisk, at vi selv lægger mere mærke til det, end andre gør. Så er du en af dem, der har de her fantastiske strækmærker, så er der faktisk noget, du kan gøre ved det. Yay! Cremer og forskellige ting, man kan påføre, i hvert fald de ting, du måske kan købe i butikken, de hjælper ikke. Men der er faktisk noget, der hjælper. Du skal selvfølgelig leve det fede liv, som du allerede gør. Men der er nogle andre ting, du også kan gøre. Når det er, at vi får strækmærker ret ofte efter en graviditet eller andre hormonelle forandringer. Undskyld. Det, der sker, det er, at huden den overstrækkes. Og det vil sige, at de små fibre i huden, kollagenfibrene, de bliver trukket fra hinanden, og så kommer der arvæv. Der kan også godt være noget med noget inflammation i huden. Det du kan gøre, det er, at du kan tage kaffegrums, og så kan du tage lidt kokosolie, og så kan du købe sådan nogle små E-vitaminperler, som du lige klipper hul i, og så presser ud i din lille kaffegrums kokosolie. Du kan også bruge olivenolie. Masse her, og så smører du dem på strækmærkerne. Du kan også købe sådan en børste med sådan nogle nupper på, hvor du så... Du kan også smøre det med hænderne, men det der kaffegrums, det kan godt være sådan lidt... Det er jo lidt ro for hænderne. Så hvis du køber sådan en nubbebørste, og så i 20 minutter, så masserer du det ind i strækmærkerne. Det vil blive lidt rødt, og det er fordi, at blodcirkulationen den ændrer sig. Så det er et rigtig godt tegn. Så du knubber 20 minutter, måske lang tid, men så lang tid du gider. Og, og så lader du sidde i kvarter 20 minutter bagefter. Undskyld, jeg har altså lige en tusse. Og så tager du af og går i bad. Der er nogle forskellige stoffer i kaffegrums, som er rigtig godt for arvæv. Plus at der er E-vitamin, som simpelthen jamen, er fantastisk for huden og opbygger huden. Noget du også kan gøre derudover, det er at tage A-vitamin. A-vitamin er mega fantastisk for huden. Så du laver simpelthen en kombination, hvor du tager A-vitamin hver dag, og så laver du lige den her lille opløsning, kaffegrums E-vitamin, kokosolie, opløsning og smør på hver anden dag. Gør det i en måned, og så skal du bare se, hvad der sker. Det kan godt være, at lige umiddelbart så tænker du, nej, hold op, det bliver da meget mere tydeligt. Og det gør ikke noget, det må de også gerne, og det er simpelthen fordi, at blodcirkulationen den forandrer sig. Så bare fordi, at vi har fået de her ar, er altså ens betydende med, at vi skal leve med dem resten af vores liv. Det kan blive meget, meget bedre, meget, meget flottere. Så held og lykke med det. Vi ses. Hej.